eyes, take a look at me. Get the picture fixed in your memory. I'm driven by the rhythm like the beat of a heart, and I won't stop until I start to stand out. To stand out. Some people settle for the typical thing, living all their lives waiting in the wings. It ain't a question of if, just a matter of time before I move to the front of the line. Once you're watching every move that I make, you gotta believe that I got what it takes to stand out above the crowd. Even if I gotta shout out loud, tonight is the only face that you see. Gonna stand out so you notice me. If the squeaky wheels always getting the grease, I'm totally devoted to disturbing the peace, and I'll do it all again. Vi er på opfølgegruppen, mig og Line og Øslem og Jens og Katrine. Og vi skal oppynte gangen, hvor gæsterne kommer ind, og så er hele restauranten. Vi er indtægten til 3 af os, og vi er 6 her. Så går vi rundt og sætter lamper op og sådan noget. Og der er også nogle barer, der står og sætter øl. Og styre lyd, og pynte gangen op. Og lave sofahjørner til hygge, og hjulpet og tegnet har vi også gjort. Ja, og opsætter scenen. Altså, vi har lavet virkelig meget. Jeg har et hårdeste arbejde. Det bedste arbejde. Jeg er Christian fra regnskabsgruppen. Vi står for økonomien i hele restaurantforløbet. Og jeg er indtil videre, der låner vi bare penge ud og klarer resolutioner. Men det er så også os, der skal lave et budget for alle grupperne. Jeg hedder Stine, og jeg er fra markedsgruppen, og vi står for at lave skilte til cabaret, eller restauranten, hvor det hedder. Og så har vi tegnet lidt her, forskellige skilte til det. Og hvis det er nogle firmaer, som laver reklamer, så har vi lavet flyers og plakater. So you notice me.